Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal vi bare lave lidt hygge infection med GMG. Er vi klar på det? Ja, tak. Og vi starter om 3, 2, 1, nu. Jeg nævner den. Okay. Nej. Nej, hvor det. Nej. Nej, hvor det. Ja, okay. Pis. Jeg fanger dig! Jeg har ingen anelse. Hvad er du dernede? Okay, damn. Okay, damn. Hej. Dang. Damn. Jeg kan ikke se noget. Damn. Lort til lyskæde. Jeg kan ikke se noget. Damn. Jeg kan ikke se noget. Nej, hvordan? Where is bro you going? Hvad er det der? Hvorfor? Jeg skal lige sætte det på der. Hej med jer. Nej. Vent, hvor er mit kamera blevet af? Jeg kan ikke finde mit kamera. Jeg kan ikke finde mit kamera. Hvorfor er man så hurtig med det her? Nej, så fast i lyskæden. Hold up. Hold up. Jeg kan ikke finde mit kamera, det er blevet væk. Åh, for helvede. Men jeg ved ikke, hvad jeg ramte der. Men jeg tror ikke, det var særlig godt. Jeg kunne høre noget, der smadrer. Det ser sygt ud, det her. Hallo? Hvem end der redigerer? I skal til det her med. Yeah. So I thought the other day that you couldn't get any better. Oj, henne. No. Hende nogle af jer. Jeg skal kigge op. Hvor er Hjalte henne? Det ved jeg ikke. Nej! Nej! Au! Au, min hånd! Oh, chasing the back on the stake, gorilla taking on and over. Nej! Nej! Jeg rørte. Nej! Jeg rørte. Du kan se det der. It's a reality version. Jeg sidder fast! Nej! Damn. Au! Nu ramte jeg noget igen. Man. Ej, lortelys. Jeg ser en lille Pablo deroppe. Damn, jeg er god til gulvtag. Ej, Hjalte, du kommer aldrig til
at tage os, det ved du godt, ikke? Oh, damn. Nå, se det op, hva'? Nå, så. Prøv at se nosser. Damn. Ja, Nikolaj. Nej. Oj, okay. Så. Eller skulle jeg sige Flemming? Jeg ved ikke, hvorfor han hedder Flemming lige pt. Hej, det er Jalle fra redigering. Jeg vil bare sige, at noget af Eskes footage er gået tabt. Så der kommer til at være noget, hvor det er, at I ikke ser Eskes POV. Det var bare sådan en lille reminder, så I ved, hvorfor at I ikke ser Eskes POV. Det var bare det. Hej. We never stop. Imam is saying that they got to college right now. Got him down. You Nikolaj, jeg er farveblind. Er du tagged eller ikke? Jeg tager. Okay. Hvor er Eske henne? Eller er Eske også tagged? Hvor er han inde? Jeg skal også tage. Hvor? Jeg tager Hjalte. Hvor er Eske? Øj! Var du der hele tiden? Nej, jeg var heroppe. Jeg skal lige... Skal vi have fat i den der? Hvor er du på, Jelle? I'm the king of the world! Shit. Damn! Nej! Damn! Hjalte med nu. Damn! God damn! Damn! Det er jo Pinocchio! Salam alaikum. I guess you wondered where I've been. Salam alaikum. Hej, Hjalte. Stille. Stille. Pinocchio. Hey! Hallo, Akbar. Nikolaj, tag den her. Hjalte, Vi skyder ham ned med den her. Hjalte, hvis han kommer, ikke? Ja. Det er bare hoppe ned på sliden. Det er en god idé. Han er der. Damn. Nej. Nej. Hvad sker der? Jeg er tæt på. Shit. Jeg kan høre. Jeg har fundet. Damn. Damn. Jeg kan høre. Nej! Mit kamera! Jo, hvad så altså? Velkommen til Den der YouTube-video i dag. Shit! Han tror, han er noget. Er han bag mig? Han er bag mig! En hånd! Jeg er ham! En hånd! En motherfucking hånd! Let's get it, chat! Let's get it! Pis! Altså, du ender med at gøre dig selv rundtosset, bro. Jeg tjukker. Salam alaikum. Altså, jeg kan godt lide, han sidder og sveder og stønner lige nu. I'm just a chill guy. Ja, så nu gider jeg altså ikke mere. Jeg gider ikke mere nu. Jeg gider ikke mere. Tak. Vi ses. Hjalte, jeg bag dig. Nej. Hjalte, du får lige præcis 3 sekunder. 1, 2,
3. Jason, nu er jeg gammel en sacred thing, you know. Der var noget. Jeg ramte et eller andet, ramte jeg. Fuck, jeg skulle lige tjekke, hvad jeg ramte. Det siger de Jeg alle ved det, sammen. altså. Ja, okay. Men... Jeg er professionel. A few moments later. Nej. Nej! Yes. Eleven, hvor vi nu skal hen. Til julebal. Til julevalg i Nisseland. Oh shit. Det er toget. Hvordan flipper man det her lort? Det er toget, chat. Det er toget. Man flipper med det her lort. Oh, det er virkelig jysk. Nej! Fucking tog. Nej! Hvor er det fucking tog hen? Hvor er det tog hen, Hjalte? Nej. Fucking. Fucking. Jeg er bare ud. Nu kan jeg bare løbe. Nej! Nu kan jeg bare løbe. Cam! Nej! Ja. Damn. Fuck jeg er skyld. Shit. Fuck. Cam! Der er om 3! Kan I se de her mofos her? De tror jeg ikke kan tagge dem. Watch this. Nej! Hvad? Fuck, jeg er dårlig, mand. Kæft, de der. Alle sammen, hjælp mig. Det er ikke meningen, jeg skal være her. Det er ikke meningen, jeg skal være her. Men inden de kommer og finder mig, så husk at like og subscribe. Ja, det er jo heller ikke bare vel. Ja, det er jo heller ikke bare vel. Og chat, det er sådan, at du tagger de store. Hvis der nogensinde er nogen, der fucker med dig i børnehaven. For det er det, jeg... Hvis der nogensinde er nogen, der fucker med dig i børnehaven. Det er det, jeg i børnehaven. Det er de store fra 9. Det er det sådan, I gør. Kom her! Kom her! Aua! Kom her, aua! Det var så lys. Kom her! Jeg synes ikke, det er sjovt mere. Jeg synes... Jeg driller dig. Nej. Jeg tager dig! Hey. Prøv at høre, små børn. Hvis det er vinter, så kaster I snebold på dem. Du skal ikke på det lort, Dan. Hvorfor kan han hoppe så højt? Han er jo bare et lille barn. Det er også noget lort, det der, mand. Ja, klar. Nu kommer jeg lige her, ikke, du? Hey. Put that boy. Lad os ikke... vi er high five. Kæft, du er fed jo. For alle de gange, du siger, jeg er fed. Så er det Kæft. Ja. Hvad sagde du? Ja, så blev man. Så drømmede kugler, det skulle bare. Det var bare lige ud af det blå, du blev stor, altså.
Ej, han er kagemand. Hey, hvad? Wow. Julejuke! Jingo! Oh. Nå, hvad er det crazy? Nikolaj, så ikke. Øj, hvor... Bro, helt lost. Kæft, du lort, Hjalte. Han drip jo. Se ham. Prøv at se ham. Damn. Nikolaj. Eske. Prøv lige. Men ikke løb, bare rolig. Prøv at se. Prøv at se, hvor drippy han er. Nej. Din Nikolaj. impostor, han er. Din impostor. Nikolaj. Hvad kalder du mig? En impostor. Nej, jeg vil ikke spist. Wow, sådan noget siger man ikke. Bare fordi jeg er rød i huden. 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 Skal du grine mig? Skal du... Øj! Og jeg tog dig med hovedet. Jeg jukede dig altså. Hold din kæft, Hjalte. Det var bare... igen. Cam. Let's help me, Cam. Guys, jeg tager... Næsklør. Så skal den... POV'en er du bare en chill guy. Guys, jeg har tabt mit Cam. Hvordan timer er det der perfekt? Sveder du, Nikolaj? Hjalte er over dig. Jeg tror, han kommer. Ja, nu er jeg over dig. Nej. Nej, det er pinligt. Nikolaj, du kan ikke fange mig. Men han kan godt fange mig. Jumpscare. Og så ikke... Au, for helvede. A few moments later. Det kommer Dang. bare at høre det Hvorfor er det så kæmpe nu? Nogle små fedtene. Jeg har fundet en Bigfoot. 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 Kalder du mig fed? Jo. Kæft, det er dårligt, Bigfoot. Hvad siger du nu? Nej. Der holder du kæft, det er for død. Skal vi lige sætte aftale. Hvem? Johnny? Nej, jeg kan ikke komme op på toget. Nikolaj. Nej, jeg vil gerne. Nej! Var Johnny nogen? Ja. Jeg tror det nu. What the fuck you think you are, man? Oh, fucking step you, man. Nå, alle sammen, vi har fået nogle nye medlemmer af GMG. Hvor er du henne? Der. Nej, hvordan gjorde du det der? Guys, vi har fået nye medlemmer af GMG. Okay. Hey, vi har det kamera. Vi har det GoPro. Nej! Jeg er blevet forvandlet til en minimøjser. Okay, det skal ikke stå. Det skal ikke stå. Det skal ikke stå. Det er en af de der hvide mennesker.
Please lad være. Hallo? Jeg er heroppe. Ej, det mener du ikke, mand. Mate! Vil du respektfully fuck af? Think about me, think about you, think about every other... Vent. Hvor er Hjalte egentlig henne? Sådan, så blev vi simpelthen færdige med videoen. Tak fordi I gad så med. Nå, der var Hjalte. Hej. Hvad så? Nu dør jeg. Ja. Hej. Hej. Ej, det mener du ikke, mand. Mate! Vil du respektfully fuck af?